we rage. Hej alle sammen, og velkommen til. I dag så spiller vi inde På Line Tag. Og det skal ikke blive til nogen episode eller noget. Nej, Vi skal bare vinde jackpot. gameplay. Så skal vi komme i gang med, hvad det handler om. Og så vil vi også sige noget info. Ja. Altså, ja. Hvad der sker. Okay, hvem vinder Jack først? Jack? Jeg kan ikke. Sådan der. Hvad får vi? Jeg tror, vi får lort. Og min mic, den er dårlig. Min mic, den er dårlig, på grund af, at jeg sidder ved siden af. Ja, så vi bruger bare min mic. Og det er ikke så godt. Så det er nok derfor, Lukas er lidt lav. Men ja, der er ikke kommet video op i noget tid. Og vi har tænkt på det rigtig meget at gøre det, men altså vi har ikke rigtig haft tid til det. Fordi at, ja, nu her der er der sådan noget, der hedder skolefest inde på vores, og der står vi så for skuespil. Hvor vi hele tiden skriver vores replikker og alt sådan noget, og det tager bare rigtig meget lige nu. Og så også med YouTube og vores server. Jeg så jackpotten. Woohoo! Jeg kan mærke, at vi vinder det. Jeg kan mærke, at vi vinder den. Og så på videoen der. Og ja, hvis vi vrøvler lidt, så er det altså fordi det er pisse sent. Klokken er... Den er 1. Ja. Emerald. Emerald, det giver måske lidt for meget herinde. Det er sorry, but you cannot change that here. Det er meget mærkeligt. Jeg kan bruge min polet, jeg har betalt penge for. Og det er mega billigt at købe gear. Ja. Og mig og Lukas, det eneste måde, vi har faktisk har fået penge på, det var faktisk, at vi lige mente lidt til at starte med, og så har vi faktisk gamblet resten. Skal vi lige tage vi havde nogen. Skal vi... Ja. Nå, men skal vi gøre sådan her, så suicider vi lige, og så har vi fuld mad. Jo, hvad får vi? En fra Emerald. Ham der Math 02. Math. Nej, nu Math, han skal have dem. Jeg fik en af dem. Ja. Det er løb på den. Okay, så kommer den. Er I klar? En fra jackpot. Jeg troede lige... Jeg tænkte, Hallo, drengene. Jeg kan jo ikke reklame. Jeg skriver MSG til folk. Han spurgte selv navn. Men det kører meget godt lige nu. Men vi har bare ikke andet end skuespil i hovedet lige nu. Så det er sådan lidt nederen. Ja. Og hvis vi lige pludselig kommer til at sige en af vores replikker, så er det altså fordi vi bare husker på dem. Det er på torsdag. Og videoen er lagt op en fredag. Er det ikke fredag i dag? Jo, det er. Det er fredag i dag. Jeg tror, det er mere bedre det. Jeg klipper den, og jeg kan godt lægge den op fredag. Tror jeg godt, jeg kan. Hvis vi vinder jackpot, kommer den op fredag. Men ellers så kommer den ikke op fredag. Jeg vinder indse. Jeg vinder godt nok heller ikke noget der. Jeg mister kun penge. Ja, jeg mister også penge. Vi gav noget til ham der, den søde. Han havde ingen penge. Vi suicider ikke nu. Først bagefter. Og det kan godt være, at det her er sådan lidt kedeligt, men det er bare sådan info-update, hvorfor vi ikke lige har lavet nogle videoer i lang tid. Det der, det er seriøst mærkeligt, at jeg ikke kan bruge mine poletter nogle gange. Det er meget mærkeligt. Boom, Emerald.
Boom, Emerald. Okay, men mig, I kommer også se nogle gange til at se mig spille lidt. Ja, fordi det der er planen, som vi også har talt om i andre videoer, ja, det er, at Lukas han også skal sidde til at filme, og så vil klippe ind, hvis der sker noget fedt ved Lukas, for eksempel nu her, hvis han vandt en jackpot, så vi kunne se det, i stedet for kun at se mig og høre ham, så at vi kan klippe det ind. Og det kommer jo også til at sige, at der nok ikke kommer så mange videoer ud. Men det der er problemet, det er fordi, ja, vi har ikke vildt mange penge til at købe redigeringsprogrammer og sådan noget for. Så derfor så bruger vi Windows Movie Maker. Og ja, vores OBS, som vi filmer det med, det kommer i en anden ud til, man kan bruge til Windows Movie Maker. Så det er sådan lidt nederen. Jeg forstod ikke, hvad du sagde. Nej, det er heller ikke rigtig helt mening. Det er det klokken er for. Den er sen. Lige før så skulle mig og Lukas så smage sådan nogle chili chips, de der Kim's All In chili chips. Til at starte med, da vi tager dem ind i munden bare, de smager da meget godt. Og så døde Jakob. Nej, og så begyndte de at brænde sådan lidt. Jeg synes, Jakob. Jeg synes, det begyndte at brænde lige lovligt meget. Så hvis vi drikker lidt en gang imellem det, så er det altså fordi, vi lige har været ude af en 2 store glas cola. Jeg skal ikke drikke, fordi det lyder helvede til med min mic. Lukas er der så ved at blive kvalt i cola. Det er bare fedt. Hvis Lukas ikke er med på andre videoer, så ved I hvorfor cola lader være med det, børn. Der er nogen, der siger kost. Lukas sidder bare, der er nogen, der siger, at cola smager godt. Ej, også i går ikke også, så var det, at ja, vi begynder at spille meget lidt Roblox nu her, lidt for tiden. Ja, det er ikke så fedt igen. Vi spiller kun sådan spil. Jeg er inde på sådan en, ja. Og pakken, I kan se, at vi har fået Research Pack. Eller jeg har. Den har Lukas også på. Der kommer til at være et link ned i beskrivelsen. Så sagde jeg selvfølgelig. Jeg skal lige se. Ej. Sorry. Jeg kan godt se, hvad jeg har gjort galt, ikke også? Det kan I godt se. Nej, det kan I heldigvis ikke se. Ej, det var jeg sad lige over på min anden skærm, så tænkte jeg, what? Prøv lige at se det, jeg kan ikke bruge mine poletter. Fix det. Jeg er ligeglad. Jeg kan da bare lære, at man skal stå der. Og der kommer nok også snart en trailer fra vores server. Meget snart. Meget snart. Men jeg tror ikke, det ser ud til, at vi vinder jackpot i den her video her, Lukas. Jeg vinder altså. Jeg kan mærke, at jeg ikke vinder den. Så skal man træde tilbage. Jeg kan mærke, at jeg ikke vinder den. Men en hallo, drenge og piger. Find nu, eller skriv i kommentaren, hvad vi skal lave. Fordi lige nu, når vi skal til at filme, så sidder vi bare, hvad skal vi lave? Ja. Hvad skal vi filme? Skal vi spille SG? Hvad skal vi egentlig spille? Og vores Snapchat. Den kommer snart op, vores Snapchat for YouTube. Ikke vores private. Ikke de private Snapchats. De private er private. Ja. Ej, det var også i dag, da vi havde sådan noget skuespil, så skal man jo være helt stille, når man sidder ude bag ved scenen og sådan noget. Og ja, så skulle jeg skulle ind til at starte med, og så skulle jeg fyre en masse replikker, og jeg så ikke rigtig mere. Og så, ja, så skulle jeg bare gå ud bag ved scenen, og så bare sidde der. Og så sagde de, at man måtte tage en læsebog med, og så sagde jeg, at jeg havde glemt min op i klassen.
Og så rendte jeg lige op og hentede min læsebog, og så havde jeg lige min telefon. Og så sad jeg bare og så film, imens jeg legede, jeg læste. Jeg går op. Hvad? Hvad så? Det sagde Lærke Sande. Fuck det. Give Balle, please. Shout out. På en lærersignal. Så der er hele vores klasse viser bare vores lærer. Så får du mange visninger. Imran! Boom, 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 boom. Det er mega billigt at købe bierbilletter. Synes hvis ham der Math, han vinder jackpot i går. Shit, jeg bliver sur på en af mine poletter. Puha. Man kan se chatten, der er en, der hacker. Ikke hack. Ellers så kan der i hvert fald komme en video, hvad vi synes om det. Jeg har kun én hånd. Og det bliver ikke pæne ord, hvad vi synes om hack. Lækkert. Ej. Grimt. Det fik generelt. Hvad? Nej, men det er sådan lidt, vi er sådan lidt lost på, hvad vi skal spille. Ja. Hvis I vil have, vi skal join med SMP. Ja. Så bare stå sammen. Ja, vi kan også fint lave vores egen. Nej, det gider jeg ikke. Og så skal I give os 500 kroner, så laver vi en SMP. Hvis I giver os 500 kroner, så kan alle join en SMP. Jeg kører jackpotten forbi. I skal ikke give os penge. Eller det må jeg meget gerne. Kommer lige mobile pay nummer ind over. Ej, bare roligt. Det gør der ikke, men jeg kan også se, når jeg har fyret alle dem her af, så tror jeg, vi skal til at stoppe. Nej. Jo. Nej. Men ny update fra vores server i går, der fik vi Bycraft op at køre. Med ranks, og der kommer til at være en rabatkode. Men den bliver ikke åben endnu. Så skal man følge rigtig godt med i videoerne, så kan det måske være, at det er sådan, så lige pludselig kommer der et bogstav ind eller sådan noget. Og så er det bare væk igen, og så skal man så samle dem ind, og så ser man, at man får den rigtige rabatkode. Og det vil vi jo opfordre til at købe ranks, når det er. Og trailer og det hele kommer. Det er overhovedet ikke jomfruen. Nej, det er ikke det, vores server hedder. Jeg vil faktisk Nej, det tror jeg ikke, det bliver. Det finder vi ud af. Koden til Lukas' telefon bliver det. Den er der ingen, der kan. Udover mig. Kan jeg? Nej. Jeg skal Rip alle items om 5 sekunder. Ej, jeg kan også huske en gang, da jeg gerne ville starte en YouTube-kanal selv. Kan du ikke også huske det der fraklip der? Og så var... Ej, det var bare noget sjovt inde i skolen. Ej, det var fordi... mig og Lukas, der sad vi sammen. Jeg havde lige fået Minecraft. Det var måske første dag. Så var jeg noob til det. Altså, jeg vidste engang, hvad er det der? Og så sad Lukas og spillede, og jeg så havde en comment. Og så lige pludselig, så slår jeg bare en ordentlig skid. Og man kan bare høre det helt vildt. Og så siger vi, ej, det var bare noget sjovt henne i skolen. Du var ikke en brud overhovedet, ikke? Og så begyndte vi bare at flække af grin. Men det fraklip, det røg fra. Og så når jeg skulle lave en ovn, hvis du sådan spiller single. Ja, så siger han, så laver vi lige en skovl, og så laver Lukas så en ovn. Og så crafting table. Ja, og nu laver vi så en crafting table. Er det ikke rigtigt? Altså sådan var det. Ej, okay, der ligger en bullet. Okay, men jeg tror vi skal til at slutte af, Lukas. Skal vi ikke det? Skal vi fyre en emeraldpullet af? Nej. Jeg fyrer en emeraldpullet af, og hvis vi får jackpot, skriv stop videoen nu og skriv jackpot i kommentaren. Er I klar? 3, 2, 1. Jeg turde slet ikke kigge. Lukas, se hvis det bliver en jackpot. Jeg har lukket øjnene. Emerald. Ej, hvor rip. Nej, det var jeg vil en jackpot. Jeg gør Emmas liv af. Nej,
Ikke nu, altså. Vel? Jamen, Lukas, vi skal skynde os at afslutte så inden, altså. Og I kan se, at der er kommet bedre. Det ikke lækker så meget. Jeg har fået styr på mit OBS. Prøv at se det. Du kan se det op på min skærm, altså. Det går, Lukas. Skriv i... Må jeg få en polet? Seriøst, han er så nederen, ham der. Ja, selvfølgelig. Du får 5 emeraldpoletter. Du får 5 Ja, du får 5 emeraldpoletter. Prøv lige at se, hvad jeg skal på. Det ser ud. Hvad? Nej. Sådan der. Nej. Kom. Ja, men tak fordi I så med i den her video her. Det var sygt dejligt. Og så sygt dejligt. Og skal I lige se noget ved Lukas' skin? Skal I se det? Ja, det er mega swag. Men I må have det mega godt, til vi ses næste gang. Det her var bare sådan en lille update-video. Jeg tager også grønne. Kan du? Nej, du kan ikke. Det kan man også se mine. Men I må have det rigtig godt, til vi ses. Og så siger vi som Armin. Nej. I må have det rigtig godt, til vi ses næste gang. Hej hej.